learningphrases.com Ngicela ubhalisele isiteshi sami se-YouTube. Ukwenza ibhanoyi yephepha. At folde en papirflyver. At folde en papirflyver. At folde en papirflyver. Ukubhalisela isiteshi se-YouTube. At tegne abonnement på en YouTube-kanal. At tegne abonnement på en YouTube-kanal. At tegne abonnement på en YouTube-kanal. Ukumela ecaleni. At træde til side. At træde til side. At træde til side. Ukukhuluma ngokuthile. At tale om noget. At tale om noget. At tale om noget. Ukutadisha ubusuku bonke. At studere hele natten lang. At studere hele natten lang. At studere hele natten lang. Ukuphoqa umuntu ukuthi enze okuthile. At tvinge nogen til at gøre noget. At tvinge nogen til at gøre noget. At tvinge nogen til at gøre noget. Ukungenisa izimpahla ezivela kwelinye izwe. At importere varer fra et andet land. At importere varer fra et andet land. At importere varer fra et andet land. Ukukhulula abathunjiweyo. At befri et gissel. At befri et gissel. At befri et gissel. Ukuthembisa ukusiza. At love at hjælpe. At love at hjælpe. At love at hjælpe. Ukubabaza umuntu.
At beundre nogen. At beundre nogen. At beundre nogen. Ukuhlala eBerlin. At bo i Berlin. At bo i Berlin. At bo i Berlin. Ukubulala impukane. At dræbe en flue. At dræbe en flue. At dræbe en flue. Ukusula ifayela noma ifolder. At slette en fil eller mappe. At slette en fil eller mappe. At slette en fil eller mappe. Ukuhlobisa igumbi lakho. At dekorere dit værelse. At dekorere dit værelse. At dekorere dit værelse. Ukuxazulula inkinga. At løse problemet. At løse problemet. At løse problemet. Ukungawunaki umyalezo. At ignorere en besked. At ignorere en besked. At ignorere en besked. Ukuhamba nenja. At gå tur med hunden. At gå tur med hunden. At gå tur med hunden. Ukuvela ku televisioni. At komme på TV. At komme på TV. At komme på TV. Ukuphulula umuntu. At kærtegne nogen. At kærtegne nogen. At kærtegne nogen. Ukuxolisa kothile ngokuthile. At undskylde til nogen for noget. At undskylde til nogen for noget.
at undskylde til nogen for noget. Ukuhlela umhlangano. At arrangere et møde. At arrangere et møde. At arrangere et møde. Ukusika ikhekhe libe yizicucu. At opdele en kage i stykker. At opdele en kage i stykker. At opdele en kage i stykker. Ukuzuza ulwazi. At erhverve viden. At erhverve viden. At erhverve viden. Ukusebenzisa ucingo. At bruge en telefon. At bruge en telefon. At bruge en telefon. Ukubiza imali eningi. At koste en formue. At koste en formue. At koste en formue. Ukwengeza ushukela. At tilføje noget sukker. At tilføje noget sukker. At tilføje noget sukker. Ukufunda ukushaya upiane. At tage klaverlektioner. At tage klaverlektioner. At tage klaverlektioner. Ukuvula iwindi. At åbne et vindue. At åbne et vindue. At åbne et vindue. Ukungcolisa umoya. At forurene luften. At forurene luften. At forurene luften. Ukubopha isigebengu. At arrestere en kriminel. At arrestere en kriminel. At arrestere en kriminel.
Ukuvula ikhompyutha. At tænde for computeren. At tænde for computeren. At tænde for computeren. Ukwenza njengomuntu omdala. At opføre sig som en voksen. At opføre sig som en voksen. At opføre sig som en voksen. Ukuhlinzeka ngenkuthazo. At give et incitament. At give et incitament. At give et incitament. Ukugcina, ukulingana. At opretholde ligevægt. At opretholde ligevægt. At opretholde ligevægt. Ukuthembela entweni ethile. At være afhængig af noget. At være afhængig af noget. At være afhængig af noget. Ukuphinda umusho. At gentage sætningen. At gentage sætningen. At gentage sætningen. Ukonakalisa okuthile. At ødelægge noget. At ødelægge noget. At ødelægge noget. Ukubela igama. At stave et ord. At stave et ord. At stave et ord. Ukwenqaba udlame. At afstå fra vold. At afstå fra vold. At afstå fra vold. Ukujoyina iqembu lezepolitiki. At slutte sig til et politisk parti. At slutte sig til et politisk parti. At slutte sig til et politisk parti. Ukuzizwa unamahloni. At føle sig skamfuld.
At føle sig skamfuld. At føle sig skamfuld. Ukunqoba ukhetho. At vinde et valg. At vinde et valg. At vinde et valg. Ukuphakamisa izinsimbi. At løfte vægte. At løfte vægte. At løfte vægte. Ukukhetha ezintweni ongakhetha kuzo. At vælge en løsning. At vælge en løsning. At vælge en løsning. Ukusenga inkomo. At malke en ko. At malke en ko. At malke en ko. Ukushaqa okuthile. At konfiskere noget. At konfiskere noget. At konfiskere noget. Ukwethemba umngane. At stole på en ven. At stole på en ven. At stole på en ven. Ukufaka inselelo kothile. At udfordre nogen. At udfordre nogen. At udfordre nogen. Ukulandela umgomo. At forfølge et mål. At forfølge et mål. At forfølge et mål. Ukusungula uhulumeni. At forme en regering. At forme en regering. At forme en regering. Ukuthenga incwadi. At købe en bog. At købe en bog. At købe en bog. Ukumemeza igama. At råbe et navn. At
At råbe et navn. At råbe et navn. Ukwakha ibhuloho. At konstruere en bro. At konstruere en bro. At konstruere en bro. Ukubamba itekisi. At tage en taxa. At tage en taxa. At tage en taxa. Ukwenza ushintsho. At stå ved en skillevej. At stå ved en skillevej. At stå ved en skillevej. Ukuorder i pizza. At bestille en pizza. At bestille en pizza. At bestille en pizza. Ukuchaza umuntu. At beskrive en person. At beskrive en person. At beskrive en person. Ukupasa isivivinyo. At bestå en eksamen. At bestå en eksamen. At bestå en eksamen. Ukugcina imfihlo. At holde på en hemmelighed. At holde på en hemmelighed. At holde på en hemmelighed. Ukuhlala uthule. At forblive stille. At forblive stille. At forblive stille. Ukubamba inkunzi ibhange. At røve en bank. At røve en bank. At røve en bank. Ukuhlela iprojekti. At organisere et projekt. At organisere et projekt. At organisere et projekt. Ukufaka isicelo somsebenzi.
at ansøge om et job. At ansøge om et job. At ansøge om et job. Ukwenza isivumelwano. At afslutte en kontrakt. At afslutte en kontrakt. At afslutte en kontrakt. Ukuthuka umuntu. At fornærme nogen. At fornærme nogen. At fornærme nogen. Ukuhlanya. At blive sindssyg. At blive sindssyg. At blive sindssyg. Ukuqukethe igluten. At indeholde gluten. At indeholde gluten. At indeholde gluten. Ukuvota. At afgive stemme. At afgive stemme. At afgive stemme. Ukudawuniloda ingoma. At download en sang. At download en sang. At download en sang. Ukufa usemncane. At dø ung. At dø ung. At dø ung. Ukuxosha imimoya emibi. At forvise dårlige ånder. At forvise dårlige ånder. At forvise dårlige ånder. Ukuvala umnyango. At lukke døren. At lukke døren. At lukke døren. Ukuphikisana notisha. At diskutere med læreren. At diskutere med læreren. At diskutere med læreren. Ukusebenza efemini. At arbejde i en fabrik.
at arbejde i en fabrik. At arbejde i en fabrik. Ukuhoxa okunikezayo. At trække et tilbud tilbage. At trække et tilbud tilbage. At trække et tilbud tilbage. Ukuguqa ngamadolo. At knæle. At knæle. At knæle. Ukuhlola umfutho wegazi. At måle blodtryk. At måle blodtryk. At måle blodtryk. Ukugcwalisa ifomu. At udfylde en formular. At udfylde en formular. At udfylde en formular. Ukuba seqenjini. At høre til en gruppe. At høre til en gruppe. At høre til en gruppe. Ukubuza umbuzo. At stille et spørgsmål. At stille et spørgsmål. At stille et spørgsmål. Ukuhlasela umuntu. At angribe nogen. At angribe nogen. At angribe nogen. Ukwabela igumbi. At dele et værelse. At dele et værelse. At dele et værelse. Ukubambana ngezandla. At holde i hånden. At holde i hånden. At holde i hånden. Ukwakha ukuzethemba. At skabe tillid. At skabe tillid. At skabe tillid. Ukubhala i-emaili. At skrive en e-mail. At skrive en e-mail. At skrive en e-mail.
Ukumosha imali. At spille penge. At spille penge. At spille penge. Ukunciphisa ukungasebenzi. At reducere arbejdsløshed. At reducere arbejdsløshed. At reducere arbejdsløshed. Ukukhuluma ulimi. At tale et sprog. At tale et sprog. At tale et sprog. Ukuqeda kuqala. At slutte først. At slutte først. At slutte først. Ukuphuza itiye. At drikke te. At drikke te. At drikke te. Ukukholisa umuntu ukuthi enze okuthile. At overbevise nogen om noget. At overbevise nogen om noget. At overbevise nogen om noget. Ukucwilisa isikebhe. At sænke en båd. At sænke en båd. At sænke en båd. Ukuthulula okusengilazini. At tømme et glas. At tømme et glas. At tømme et glas. Ukuya emhlanganweni. At deltage i møde. At deltage i møde. At deltage i møde. Ukushayela imoto. At køre bil. At køre bil. At køre bil. Ukunquma ukwenza okuthile. At beslutte sig for at lave noget. At beslutte sig for at lave noget. At beslutte sig for at lave noget.
Ukuhlala uphila. At overleve. At overleve. At overleve. Ukubilisa amaqanda. At koge et æg. At koge et æg. At koge et æg. Ukugqoka izibuko. At bære briller. At bære briller. At bære briller. Ukuthatha ikhefu. At tage en pause. At tage en pause. At tage en pause. Ukushaqa izibhamu ezingekho emthethweni. At konfiskere illegale våben. At konfiskere illegale våben. At konfiskere illegale våben. Ukudonsa ipulagi. At trække stikket. At trække stikket. At trække stikket. Ukubikezela isimo sezulu. At forudse vejret. At forudse vejret. At forudse vejret. Ukwenza njengengane. At opføre sig som et barn. At opføre sig som et barn. At opføre sig som et barn. Ukukhaphela umuntu. At forråde nogen. At forråde nogen. At forråde nogen. Ukusondela enjeni. At nærme sig en hund. At nærme sig en hund. At nærme sig en hund. Ukucula iculo. At synge en sang. At synge en sang. At synge en sang. Ukusika izinzipho zakho.
At klippe fingernegle. At klippe fingernegle. At klippe fingernegle. Ukufunda isiJalimane. At lære tysk. At lære tysk. At lære tysk. Ukumemeza empopweni. At skrige ind i mikrofonen. At skrige ind i mikrofonen. At skrige ind i mikrofonen. Ukungqongqoza emnyango. At banke på døren. At banke på døren. At banke på døren. Ukwakha ifayela. At oprette en fil. At oprette en fil. At oprette en fil. Ukusebenzisana namaphoyisa. At samarbejde med politiet. At samarbejde med politiet. At samarbejde med politiet. Ukudala inkinga. At skabe problemer. At skabe problemer. At skabe problemer. Ukukhetha okukhethwa kukho. At vælge en løsning. At vælge en løsning. At vælge en løsning. Ukulalelisisa. At lytte omhyggeligt. At lytte omhyggeligt. At lytte omhyggeligt. Ukungashiyi muntu ngemuva. Ikke at efterlade nogen. Ikke at efterlade nogen. Ikke at efterlade nogen. Ukunikela ngenkomishi yekofi. At tilbyde en kop kaffe. At tilbyde en kop kaffe. At tilbyde en kop kaffe.
Ukuphambanisa umuntu nomunye. At forveksle en med en anden. At forveksle en med en anden. At forveksle en med en anden. Ukwakha kabusha idolobha. At genopbygge byen. At genopbygge byen. At genopbygge byen. Ukuhlonipha ezinye izinkolo. At respektere religioner. At respektere religioner. At respektere religioner. Indlela yokukhuthaza umuntu ukuba adle ngendlela enempilo. Sådan opmuntres nogen til at spise sundt. Sådan opmuntres nogen til at spise sundt. Sådan opmuntres nogen til at spise sundt. Ukunikela ngegazi. At donere blod. At donere blod. At donere blod. Ukweseka abazali. At støtte forældre. At støtte forældre. At støtte forældre. Ukusinda ekuzama zameni komhlaba. At overleve et jordskælv. At overleve et jordskælv. At overleve et jordskælv. Ukwamukela isimemo. At acceptere en invitation. At acceptere en invitation. At acceptere en invitation. Ugweba idaimane. At stjæle en diamant. At stjæle en diamant. At stjæle en diamant. Ukucinga ifayela. At søge efter en fil. At søge efter en fil.
At søge efter en fil. Ukubuyela ekhaya. At vende hjem. At vende hjem. At vende hjem. Ukuhlola imali. At tjene penge. At tjene penge. At tjene penge. Ukunikeza imali mboleko. At yde et lån. At yde et lån. At yde et lån. Ukuthola impendulo yombuzo. At finde et svar på spørgsmålet. At finde et svar på spørgsmålet. At finde et svar på spørgsmålet. Ukukopisha ifayela. At kopiere en fil. At kopiere en fil. At kopiere en fil. Ukukhipha umuntu eqenjini. At ekskludere nogen fra en gruppe. At ekskludere nogen fra en gruppe. At ekskludere nogen fra en gruppe. Ukunuka kabi. At lugte dårligt. At lugte dårligt. At lugte dårligt. Ukugaya ukudla. At fordøje mad. At fordøje mad. At fordøje mad. Ukuqabula iselesele. At kysse en frø. At kysse en frø. At kysse en frø. Ukukhwela esihlahleni. At klatre et træ. At klatre et træ. At klatre et træ. Ukungayinaki imiphumela. At ignorere konsekvenserne. At ignorere konsekvenserne.
at ignorere konsekvenserne. Ukuzithatha isithombe. At male et selvportræt. At male et selvportræt. At male et selvportræt. Ukugqoka izitempu. At samle frimærker. At samle frimærker. At samle frimærker. Ukukhokhisa imali. At afkræve et gebyr. At afkræve et gebyr. At afkræve et gebyr. Ukuphathwa ikhanda. At have hovedpine. At have hovedpine. At have hovedpine. Ukucabanga ngokuthile. At tænke på noget. At tænke på noget. At tænke på noget. Ukuwela umgwaqo. At krydse vejen. At krydse vejen. At krydse vejen. Ukukholwa kuNkulunkulu. At tro på Gud. At tro på Gud. At tro på Gud. Ukufundisa isiJalimane. At undervise i tysk. At undervise i tysk. At undervise i tysk. Ukusindisa impilo. At redde et liv. At redde et liv. At redde et liv. Ukufika sekwedlule isikhathi. At være sent på den. At være sent på den. At være sent på den. Ukuthandaza kuNkulunkulu. At bede til Gud. At bede til Gud. At bede til Gud.
Ukumemezela umkhiqizo omusha. At annoncere et nyt produkt. At annoncere et nyt produkt. At annoncere et nyt produkt. Ukushintsha umhlaba. At ændre verden. At ændre verden. At ændre verden. Ukususa umongameli. At anklage en præsident. At anklage en præsident. At anklage en præsident. Ukuncenga umusa. At trygle om noget. At trygle om noget. At trygle om noget. Ukwephula umthetho. At bryde loven. At bryde loven. At bryde loven. Ukwamukela othile. At byde nogen velkommen. At byde nogen velkommen. At byde nogen velkommen. Ukungazi lutho. At vide alting. At vide alting. At vide alting. Ukugibela ibhanoyi. At gå ombord på en flyvemaskine. At gå ombord på en flyvemaskine. At gå ombord på en flyvemaskine. Ukubona ikusasa. At spå om fremtiden. At spå om fremtiden. At spå om fremtiden. Ukuprinta incwadi. At printe en bog. At printe en bog. At printe en bog. Ukufunda incwadi.
At læse et brev. At læse et brev. At læse et brev. Ukuthosa iqanda. At stege et æg. At stege et æg. At stege et æg. Ukubulawa yi-coronavirus. At dø af coronavirus. At dø af coronavirus. At dø af coronavirus. Ukubamba ithuba. At gribe en chance. At gribe en chance. At gribe en chance. Ukubingelela umakhelwane omusha. At hilse på en nabo. At hilse på en nabo. At hilse på en nabo. Ukuyeka ukubhema. At stoppe med at ryge. At stoppe med at ryge. At stoppe med at ryge. Ukufakazela okuthile. At retfærdiggøre noget. At retfærdiggøre noget. At retfærdiggøre noget. Ukumemela umuntu emcimbini. At invitere nogen til en fest. At invitere nogen til en fest. At invitere nogen til en fest. Ukucindezela abantu. At undertrykke folket. At undertrykke folket. At undertrykke folket. Ukuthola umklomelo weNobel. At modtage Nobelprisen. At modtage Nobelprisen. At modtage Nobelprisen. Ukucabanga umhlaba onokuthula. At forestille sig en fredfyldt verden. At forestille sig en fredfyldt verden.
at forestille sig en fredfyldt verden. Ukwenza isinqumo. At beslutte sig. At beslutte sig. At beslutte sig. Ukushaya isicapa. At smække døren. At smække døren. At smække døren. Ukuhlola umhlaba. At udforske verden. At udforske verden. At udforske verden. Ukubiza iambulensi. At ringe efter en ambulance. At ringe efter en ambulance. At ringe efter en ambulance. Ukubhekana nobunzima obuthile. At gå problemer i møde. At gå problemer i møde. At gå problemer i møde. Ukuluma umuntu. At bide nogen. At bide nogen. At bide nogen. Ukucasula umuntu. At gøre nogen ked af det. At gøre nogen ked af det. At gøre nogen ked af det. Ukuveza umbono mayelana nokuthile. At udtrykke en mening om noget. At udtrykke en mening om noget. At udtrykke en mening om noget. Ukuvuma iphutha. At indrømme en fejltagelse. At indrømme en fejltagelse. At indrømme en fejltagelse. Ukusungula inkampani. At grundlægge en virksomhed. At grundlægge en virksomhed.
at grundlægge en virksomhed. Ukubonana ubuso nobuso. At møde en person. At møde en person. At møde en person. Ukuletha ukuthula esifundeni. At pacificere en region. At pacificere en region. At pacificere en region. Ukupheka irayisi. At koge ris. At koge ris. At koge ris. Ukugunyaza umuntu ozongenela ukhetho. At godkende en kandidat. At godkende en kandidat. At godkende en kandidat. Ukudaya izinwele zami. At farve mit hår. At farve mit hår. At farve mit hår. Ukushada nowesifazane. At gifte sig med en kvinde. At gifte sig med en kvinde. At gifte sig med en kvinde. Ukukhomba umsolwa. At identificere den mistænkte. At identificere den mistænkte. At identificere den mistænkte. Ukomisa izingubo. At tørre vasketøjet. At tørre vasketøjet. At tørre vasketøjet. Ukulingisa umuntu. At imitere nogen. At imitere nogen. At imitere nogen. Ukubala kuze kufike eshumini. At tælle til 10. At tælle til 10. At tælle til 10.
Ukujaha ukwahlulela. At drage forhastet dom. At drage forhastet dom. At drage forhastet dom. Ukuthandana. At blive forelsket. At blive forelsket. At blive forelsket. Ukungalimazi muntu. Ikke at skade nogen. Ikke at skade nogen. Ikke at skade nogen. Ukwehluleka, ukulawula. At miste kontrol. At miste kontrol. At miste kontrol. Ukugqoka njengenkosazana. At klæde sig som en prinsesse. At klæde sig som en prinsesse. At klæde sig som en prinsesse. Ukukhohlwa iphasiwedi. At glemme passwordet. At glemme passwordet. At glemme passwordet. Ukuxubha amazinyo. At børste tænder. At børste tænder. At børste tænder. Ukuchaza ihlaya. At forklare en vits. At forklare en vits. At forklare en vits. Ukukhala njengomntwana. At græde som et barn. At græde som et barn. At græde som et barn. Ukuqamba amanga. At lyve. At lyve. At lyve. Ukuvumela umuntu ukuthi enze okuthile. At tillade nogen at gøre noget. At tillade nogen at gøre noget. At tillade nogen at gøre noget.
Ukubamba uvemvane. At fange en sommerfugl. At fange en sommerfugl. At fange en sommerfugl. Ukuqagela iminyaka yomuntu. At gætte en persons alder. At gætte en persons alder. At gætte en persons alder. Ukuqhuba i orkestra. At dirigere et orkester. At dirigere et orkester. At dirigere et orkester. Ukuthobela umthetho. At overholde loven. At overholde loven. At overholde loven. Ukubheka phambili. At se fremad. At se fremad. At se fremad. Ukwanelisa isidingo sekhasimende. At tilfredsstille en kundes behov. At tilfredsstille en kundes behov. At tilfredsstille en kundes behov. Ukuthuthela eParis. At flytte til Paris. At flytte til Paris. At flytte til Paris. Ukuzumeka. At falde i søvn. At falde i søvn. At falde i søvn. Ukuskena ipasipoti yakho. At scanne dit pas. At scanne dit pas. At scanne dit pas. Ukuhambela phesheya. At rejse udenlands. At rejse udenlands. At rejse udenlands. Ukuqonda ukucabanga. At forstå mentaliteten. At forstå mentaliteten.
at forstå mentaliteten. Ukuphelezela umuntu ukuya esikhumulweni samabhanoyi. At ledsage nogen til lufthavnen. At ledsage nogen til lufthavnen. At ledsage nogen til lufthavnen. Ukugijima imaraton. At løbe en maraton. At løbe en maraton. At løbe en maraton. Ukuba nemoto. At eje en bil. At eje en bil. At eje en bil. Ukumelana nesilingo. At modstå fristelse. At modstå fristelse. At modstå fristelse. Ukugibela ibhayisikili. At køre på cykel. At køre på cykel. At køre på cykel. Ukuqasha ehlathini. At skjule sig i skoven. At skjule sig i skoven. At skjule sig i skoven. Ukunikeza iseluleko. At give et råd. At give et råd. At give et råd. Ukwenzela othile umusa. At gøre nogen en tjeneste. At gøre nogen en tjeneste. At gøre nogen en tjeneste. Ukuqala impi. At erklære krig. At erklære krig. At erklære krig. Ukwanga umngane. At kramme en ven. At kramme en ven. At kramme en ven. Ukuthumela umyalezo. At sende en besked. At sende en besked. At sende en besked.
Ukungcwaba umuntu. At begrave nogen. At begrave nogen. At begrave nogen. Ukugubha usuku lokuzalwa. At fejre en fødselsdag. At fejre en fødselsdag. At fejre en fødselsdag. Ukuthengisa umkhiqizo. At sælge et produkt. At sælge et produkt. At sælge et produkt. Ukushaya umuntu. At banke nogen. At banke nogen. At banke nogen. Ukubala inani lenzuzo. At udregne profitmargin. At udregne profitmargin. At udregne profitmargin. Ukumba umgodi emhlabathini. At grave et hul i jorden. At grave et hul i jorden. At grave et hul i jorden. Ukuvumelana nomuntu. At være enig med nogen. At være enig med nogen. At være enig med nogen. Ukupraktisa nsuku zonke. At træne dagligt. At træne dagligt. At træne dagligt. Ukukhulisa isithombe. At forstørre et billede. At forstørre et billede. At forstørre et billede. Ukuhlazisa umuntu. At ydmyge nogen. At ydmyge nogen. At ydmyge nogen. Ukundisa uye enyangeni. At flyve til månen. At flyve til månen.
at flyve til månen. Ukukhuluphala. At tage på i vægt. At tage på i vægt. At tage på i vægt. Ukuphonsa itshe. At kaste en sten. At kaste en sten. At kaste en sten. Ukulandela imithetho. At spille efter reglerne. At spille efter reglerne. At spille efter reglerne. Ukudweba isithombe. At tegne et billede. At tegne et billede. At tegne et billede. Ukunisela izitshalo. At vande planter. At vande planter. At vande planter. Ukubuka ifilimu. At se en film. At se en film. At se en film. Ukuxolela umuntu. At tilgive nogen. At tilgive nogen. At tilgive nogen. Ukuphendula umbuzo. At svare på et spørgsmål. At svare på et spørgsmål. At svare på et spørgsmål. Ukubophela ihashi. At sadle en hest. At sadle en hest. At sadle en hest. Ukulungisa imoto. At reparere en bil. At reparere en bil. At reparere en bil. Ukuvuma icala. At tilstå en forbrydelse. At tilstå en forbrydelse. At tilstå en forbrydelse.
Ukusiza umuntu. At hjælpe nogen. At hjælpe nogen. At hjælpe nogen. Ukuvuma icala. At erklære sig skyldig. At erklære sig skyldig. At erklære sig skyldig. Ukugcwalisa isithembiso. At leve op til et løfte. At leve op til et løfte. At leve op til et løfte. Ukulindela okubi kakhulu. At forvente det værste. At forvente det værste. At forvente det værste. Ukugqugquzela abanye. At inspirere andre. At inspirere andre. At inspirere andre. Ukuhamba. At gå væk. At gå væk. At gå væk. Ukwandisa imizamo. At øge indsatsen. At øge indsatsen. At øge indsatsen. Ukuhlushwa, ukucindezeleka. At lide af depression. At lide af depression. At lide af depression. Ukuqeqesha isisebenzi. At træne en ansat. At træne en ansat. At træne en ansat. Ukubabaza umuntu. At klappe af nogen. At klappe af nogen. At klappe af nogen. Ukuphatha izwe. At regere et land. At regere et land. At regere et land. Ukunuka kahle.
At dufte godt. At dufte godt. At dufte godt. Ukuthwala ingozi. At bære en risiko. At bære en risiko. At bære en risiko. Ukubusa umhlaba. At regere verden. At regere verden. At regere verden. Ukuphatha isibhamu. At bære en pistol. At bære en pistol. At bære en pistol. Ukumisa isikhashana umculo. At sætte musik på pause. At sætte musik på pause. At sætte musik på pause. Ukuthola iqiniso. At opdage sandheden. At opdage sandheden. At opdage sandheden. Ukuthinta isikhumba sakhe. At røre hendes hud. At røre hendes hud. At røre hendes hud. Ukukhanyisa ikhandlela. At tænde et stearinlys. At tænde et stearinlys. At tænde et stearinlys. Ukuphatha iqembu. At styre et team. At styre et team. At styre et team. Ukuhlela umshado. At planlægge et bryllup. At planlægge et bryllup. At planlægge et bryllup. Ukufinyelela umgomo. At nå målet. At nå målet. At nå målet. Ukuthola ithuba lesibili. At få en chance til. At
at få en chance til. At få en chance til. Ukufeyila isivivinyo. At fejle en test. At fejle en test. At fejle en test. Ukulwela ubulungisa. At kæmpe for retfærdighed. At kæmpe for retfærdighed. At kæmpe for retfærdighed. Ukuzifundisa. At uddanne sig selv. At uddanne sig selv. At uddanne sig selv. Ukushesha. At skynde sig. At skynde sig. At skynde sig. Ukukhuluma nezithameli. At henvende sig til et publikum. At henvende sig til et publikum. At henvende sig til et publikum. Ukubolekisa imali. At låne penge ud. At låne penge ud. At låne penge ud. Ukuhawukela umuntu ngokuthile. At misunde nogen for noget. At misunde nogen for noget. At misunde nogen for noget. Ukwenqaba isicelo. At nægte en forespørgsel. At nægte en forespørgsel. At nægte en forespørgsel. Ukudlulisa ifayela. At overføre en fil. At overføre en fil. At overføre en fil. Ukufeza umgomo. At opnå et mål. At opnå et mål.
at opnå et mål. Ukondla isilwane. At give et dyr mad. At give et dyr mad. At give et dyr mad. Ukungalimazi muntu. At gøre nogen ondt. At gøre nogen ondt. At gøre nogen ondt. Ukwenza ucwaningo. At gennemføre en undersøgelse. At gennemføre en undersøgelse. At gennemføre en undersøgelse. Ukukhumbula umuntu. At savne nogen. At savne nogen. At savne nogen. Ukudansa nothile. At danse med nogen. At danse med nogen. At danse med nogen. Ukujabulela umzuzu. At nyde øjeblikket. At nyde øjeblikket. At nyde øjeblikket. Ukungalokoti uyeke. Aldrig at give op. Aldrig at give op. Aldrig at give op. Ukuhumusha idokumenti. At oversætte et dokument. At oversætte et dokument. At oversætte et dokument. Ukuba ngummeli. At blive advokat. At blive advokat. At blive advokat. Ukufuna umuntu othile. At begære nogen. At begære nogen. At begære nogen. Ukuxoxa ngesihloko. At diskutere et emne. At diskutere et emne. At diskutere et emne.
Ukuhlanza indlu yangesese. At rengøre badeværelset. At rengøre badeværelset. At rengøre badeværelset. Ukuheha, ukunakwa. At skabe opmærksomhed. At skabe opmærksomhed. At skabe opmærksomhed. Ukuqala, ukuqonda. At begynde at forstå. At begynde at forstå. At begynde at forstå. Ukudla i-apula. At spise et æble. At spise et æble. At spise et æble. Ukugwema izinkinga. At undgå problemer. At undgå problemer. At undgå problemer. Ukuphatha inkampani. At styre en virksomhed. At styre en virksomhed. At styre en virksomhed. Ukulandela inhliziyo yakho. At følge dit hjerte. At følge dit hjerte. At følge dit hjerte. Ukuvikela ufakazi. At beskytte et vidne. At beskytte et vidne. At beskytte et vidne. Ukuqedela umsebenzi ezinsukwini ezingu 7. At gennemføre en opgave på 7 dage. At gennemføre en opgave på 7 dage. At gennemføre en opgave på 7 dage. Ukuqhawula izandla. At give hånd. At give hånd. At give hånd. learningphrases.com Ngicela ubhalisele isiteshi sami se YouTube.